Og herhjemme udbyggede den forsvarende mester Michael Carlsen i dag sin føring i det danske touringcar-mesterskab. Den fynske Peugeot-kører vandt dagens finale på Ring Djursland. En skulderskade har holdt Kenneth Carlsen væk fra toptennis siden 1999. Men i denne weekend skulle han træde ud af den store glemmebog og gøre comeback. Vi besøgte Kenneth Carlsen under træningen i Monaco op til hans første kamp i halvandet år. Thank you, quiet please. Det er sådan her, de fleste husker ham. Den blonde tennisstjerne med tørklædet. En gang nummer 41 i verden, i dag væk fra rampelyset. Game set match, Carlsen. Men folkets glemsel betyder ingenting, hvis man spørger Kenneth Carlsen selv. Jeg spiller jo ikke tennis for at blive berømt, eller for ligesom folk, de skal kende mig eller et eller andet. Jeg spiller jo tennis, fordi jeg godt kan lide det, og for at jeg gerne vil lave nogle resultater. Livet med toptennis og ATP-turens rejser rundt om i verden kan føles meget fjern fra en tidlig regnvåd morgen i Monaco. Den sidste kamp er gemt langt væk i hukommelsen. Altså, det var 99. Nu kan jeg ikke lige huske det. Jeg tror, det var september, 14. september 99, tror jeg. Kan du huske, hvordan det er? Ja, jeg kan huske mig den der under træning i hvert fald. Sådan, jeg kan huske det under rigtig gang. Det er to operationer fra en sejlivet skulderskade, der har holdt den 28-årige Carlsen væk fra det, han elsker allermest. Men nu er han endelig ved at planlægge sin tilbagevenden til tenniseliten. Han går Queens, Rosemont, Hertogenbosch, jeg tror. Hertogenbosch og Wimbledon. I lange perioder har det været så som så med tennistræningen, og så er dagene i stedet blevet brugt i kælderen under tennisklubben. Men de frustrerende pauser har alligevel været godt for noget. Kenneth Carlsens fysik er blevet markant bedre, end før han blev skadet. Dengang var der ikke så meget tid til intens styrketræning. Tennis, der spiller vi jo næsten hver uge. Har måske en uge eller to uger pause ind imellem nogle turneringer, men der når du ligesom ikke at bygge det 100% om. Jeg har haft en meget lang periode, så det har været perfekt på den måde. Der står stadig Kenneth Carlsen ud for verdensranglistens nummer 86, mens han har været sygemeldt, har placeringen været låst. Og når han genoptager karrieren for alvor med britiske Queens i juni, har han 8 turneringer til at forsvare sin plads. I de sidste par år har smutturene til ATP-turneringens kontor her i Monaco været sjældne. Nu er der igen noget at komme efter. My name for the first time for 1.5 years. Første gang. Jeg synes stadig, det er sjovt. Måske, jeg synes i dag, måske det er endnu sjovere, end da jeg spillede min sidste kamp, fordi der har jeg virkelig været i det så mange år, og nu er jeg kommet væk fra det. Og i og med, at du kommer væk fra det, så får du måske også et andet syn på det, og kommer og får meget lysten tilbage. Og det har været meget slemmere for mig, tror jeg, hvis det var, at jeg havde fået den her skade som 20-årig, så havde jeg ikke ligesom haft lige så mange års tennis i mig. Og på trods af de to operationer i skulderen, vurderer lægerne ikke, at der er noget problem i, at Kenneth Carlsen kan vende tilbage til livet i tenniseliten. Det har været med til at gøre, at jeg har været meget positiv omkring det hele og sagt, at jeg skal nok komme tilbage. Det har ikke sagt, at der har været måske 2-3 dage i løbet af det her forløb, hvor jeg har tvivlet på, om det bliver godt igen. Men her nogle uger før Carlsen tager fat på at forsvare sin plads på verdensranglisten, bliver forventningerne alligevel holdt på et behersket niveau. Selvom den daglige træning med andre topspillere giver et godt fingerpeg om formen, så gør det en forskel, når der igen kommer publikum og nerver på. Jeg kommer ikke til at stille nogen krav til mig selv, når jeg starter ud andet end at jeg bare skal nyde at være tilbage og spille tennis. Fordi jeg kan ikke kræve mig selv, at jeg går ud og spiller drømmetennis efter over 1.5 år væk fra kampe og fra ATP-turen. Der skal nok være dem, der vil mene, at sidste tog snart er kørt for Danmarks bedste tennisspiller. Og tankerne om, at tennislivet en dag er slut, er skræmmende, men dog realistiske for Kenneth Carlsen. Det er svært at stoppe, tror jeg. Det er det for alle, der har lavet det her, fordi det er, men det er ens hobby, og det er svært at komme op og finde den tilfredsstillelse ved at vinde en turnering eller vinde en kamp i meget andet, tror jeg. Ved at bygge formen op og se resultater af det arbejde, man lægger i det på sådan en kontant måde, som man gør. Men indtil videre handler det altså om at gøre comeback, forhåbentlig med wildcards til et par Challenger-turneringer også denne weekend i Budapest. Og midt på sommeren vil det vise sig, om Carlsen kan genvinde sin gamle form tilbage på græsset i Queens og Wimbledon. Ken Carlsen tabte lørdag i kvalifikationsturneringen til spanieren Ferrer i 2 klare sæt. Det kunne dog ikke spolere danskerens optimisme. Ja, selvfølgelig er jeg skuffet over, at jeg tabte, men på den anden side har jeg jo stort set vundet bare det, jeg har gennemført i kamp, og uden at have problemer med min skulder, så jeg bliver nødt til bare at være positiv. Og jamen, jeg håber på, at jeg kan få et wildcard i Bukarest
efter den her turnering, så det får jeg at vide i løbet af næste uge, hvordan det ser ud. Og så håber jeg på, at det går lidt bedre der. Vidste du jo, at Christian Pless han vandt i dag? Nej, det vidste jeg ikke. Det var perfekt. Ja, og det var endda en finale. Christian Pless vandt i dag i Edinburgh. Den 20-årige dansker vandt Challenger-turneringen i Skotland med en sikker finale sig i 2 sæt over en spanier. Dermed skulle Christian Pless have masser af selvtillid til på onsdag, hvor han spiller kvalifikationskamp til French Open.